Jeg vil her vise, hvordan man kan bestemme regneforskriften for konturen for et omdrejningslegeme på TI Inspire ved hjælp af regression. Jeg starter lige med at tilføje en noteapplikation her og skrive lidt tekst. Og så er det her, jeg gerne vil have min funktion ind lige om et øjeblik. Men nu skal jeg jo lige finde den først. Jeg indsætter en ny side, og på den side får jeg brug for lister og regneark, og jeg får brug for diagrammer og statistik. Sådan. Herover i liste- og regneark-delen, der skal jeg skrive de punkter, som jeg vil bruge til at modellere min konturgraf. Der skal jeg have x-værdierne stående i kolonne A og y-værdierne i kolonne B. Så jeg skriver her som overskrift xv for x-værdi. Man kan ikke nøjes med x, så går det galt. Men xv for x-værdi og yv for y-værdi. Og så skriver jeg bare et eller andet. Det er sådan set ligegyldigt hvad. For lige om lidt, så skal jeg jo trække punkterne rundt, og så ændre de her værdier sig alligevel. Y-værdierne kan jo for eksempel alle sammen være 2. Sådan. Så skaffer jeg lige lidt plads. Sådan. Ja, så skal jeg lige have indstillet herover, at den vandrette akse skal være x-koordinaterne og den lodrette y-koordinaterne. Sådan. Og det smarte er, at nu kan jeg trække rundt med punkterne her, og så ændre koordinaterne så tilsvarende herover i regnearkdelen. Men inden jeg nu går i gang med at modellere min kontur, mit glas for eksempel, hvis det er det, jeg skal lave, så skal jeg lige have indstillet x- og y-akserne, så de passer sammen. Der skal være samme enhed på x- og y-aksen, ellers kan jeg ikke bedømme formen af min kontur ordentligt. Så jeg kan enten trække lidt her. Flytte der, og jeg kan også gøre mindre. Sådan der. Lad os sige, at jeg gerne vil have helt frem til 10. Sådan der. Så kan jeg gøre det ved at trække i akserne hver for sig. Gør det samme med y-aksen, men hvis jeg højreklikker her på aksen, og eller måske jeg højreklikker herude, og så vælger zoom og indstillinger for vindue, så kan jeg også bare her indstille, for eksempel at x skal gå fra minus en halv til 10,5, husk punktum, og y-aksen på samme måde, altså fra minus en halv til 10,5. Så tror jeg, det er nogenlunde. Nu har de samme enhed, ikke? Jeg kan se, så går 2 hen her og 2 op her, så ligner det et kvadrat. Ja, og så kan jeg ellers bare gå i gang med at flytte mine punkter rundt. Lad os sige, at jeg vil have en fod på mit glas, der skal jeg måske starte her. Og hvis nu jeg bare klikker på det næste punkt, så flytter jeg dem, de to punkter. Så de begge to markeret og bliver flyttet sammen. Vi skal lige klikke herude for at få lov til at flytte punktet her, og så klik. Så flytter jeg det næste punkt. Og det næste punkt. Jeg kunne sagtens have indsat flere punkter. Det bestemmer man selv. Lad os sige, at jeg tror på, at jeg kan lave et glas, der følger sådan cirka de her punkter. Så skal jeg jo have fundet mig en funktion, der sådan cirka følger de her punkter. Og det gør jeg inde i regnearkdelen her, hvor jeg går ind i værktøjskassen, statistik, statistiske beregninger, og så vælger jeg en eller anden regression. Lad os sige, at jeg vælger et tredjegrads. Jeg vil prøve at finde et tredjegradspolynomium, der passer med de punkter der. X-listen er her, og Y-listen er der.
og jeg vil gerne have funktionen skrevet i f, sådan at f af x bliver min funktion. Ok, sådan, så har jeg fået noget en funktion frem her. Jeg behøver ikke at kigge på den der. Jeg ved jo, at jeg har gemt den i f, så hvis jeg klikker herover i diagramvinduet, så kan jeg gå over i værktøjskassen og undersøge data og vælge plotfunktion. Og så skriver jeg bare f af x, fordi det var jo der, jeg havde gemt min regression, og jeg kan også se, at den bliver skrevet med fed, så Inspire kender den her funktion. Og så trykker jeg enter, og så får jeg tegnet funktionen sammen med punkterne. Og nu kan jeg så gå i gang med at modellere lidt finere. Jeg kan flytte punkterne, og min funktion den følger pænt med. Og lige have fat i punktet, sådan der. Det kunne måske være en fin kontur til et vinglas. Og nu skal jeg jo så bruge regneforskriften for den her funktion. Så går jeg tilbage til mit notevindue her og laver et matematikfelt og skriver f af x, fordi det var jo det, min funktion hed. Og så får jeg regneforskriften her. Og det kunne jo så være den funktion, der beskrev den ydre kontur af mit vinglas. Ja, det er altså sådan, man kan gøre det i Inspire.